Hvad så er det med dig? Søde Paul, du ser sgu så alvorlig ud. Hvad sidder du og tænker på? Jeg sidder og tænker på den tredje verden. Altså, det var sgu da noget mærkeligt noget at sidde og tænke på. Jamen, jeg sidder og tænker, hvad er den tredje verden for noget? Ja, det må du sgu nok spørge om. Hvad fanden er det egentlig for noget? Ja, det er i hvert fald ikke rigtig noget, man overgår at bruge sin tid på, vel? Nej, vel? Altså, jeg tror, det er noget ulækkert, fattigt beskidt noget med fluer og affald over det hele. En masse fattige, halvnøgne mennesker alle vegne, ikke? Ja, ikke? Nej, altså, man overgår ikke rigtig den tredje verden, vel? Nej, altså, hvem fanden gider også vinde bronze, når man kan få sølv og guld, ikke? Ja, ikke? Man må det hellere være i den første verden, end den tredje verden i hvert fald. Ja, ikke? Men hvad med den anden verden? Ja, hvad fanden er det egentlig for noget? Det er meget mystisk, ikke?